Når jeg har sagt ja til at stille op i Viborg Stift som bispekandidat, så hænger det jo i første omgang sammen med, at jeg har fået en opfordring fra en meget bred gruppe af menighedsrådsmedlemmer, præster og provster fra hele stiftet. Opfordringen er kommet fra mennesker, jeg har stor respekt for, og derfor har jeg sagt ja. Men at det blev Viborg er ikke nogen tilfældighed. Jeg og min familie har nære relationer til Viborg Stift. Jeg har altid set Viborg Stift som et meget spændende stift, hvor vækkelserne i forrige århundrede var stærke, og hvor både det grundtvigske og det mere missionske stadig står stærkt og levedygtigt. Samtidig er der en stor og bred folkelig opbakning til folkekirken i stiftet, og mange nye initiativer og spændende tiltag er udgået herfra. Diakonien har altid haft en central plads i Viborg Stift, og på samme måde har diakonien været den røde tråd i mit arbejdsliv, både i Danmark og internationalt. Det spiller selvfølgelig også en rolle, at jeg altid har følt mig godt på bølgelængde med folk, når jeg har holdt foredrag og gudstjenester i stiftet. Og så er det selvfølgelig også et plus, at naturen her er både smuk og varieret.